Hej, mit navn er Søren Klærke. Jeg er havearkitekt ved Planteshop.dk. Her vil jeg fortælle lidt om stauder. I mange øjne er stauder noget besværligt noget at have med at gøre, og det var det på sin vis også i gamle dage, da vi skulle binde op og dele og være over stauderne hele tiden. Men i dag er rigtig mange af stauderne forædlet til at kunne klare sig selv. De bliver kraftigere i stilkene, og de bliver knap så høje som tidligere. Dog er der nogle enkelte forholdsregler, man lige skal tage, inden man etablerer sit staudebed. Man skal sørge for, at jorden er fuldstændig ren for ukrudt, så får man ikke de store problemer med det efterhånden, som stauderne er god til. Og så skal man sørge for at plante stauder i flader. Som på billedet her, hvor nu er det et meget stort staudebed, men det er også meget, meget store flader, der er blevet plantet i. Så støtter stauderne hinanden, og der er ikke noget, der vælter og skal bindes op. Man kan bruge høje stauder, og man kan bruge lave stauder, bare fladerne er store nok til, at stauderne kan støtte hinanden, og at de egentlig kan præsentere sig. Her er en af de mellemhøje staudeflader, en løvefod, fantastisk bunddækkende staude, som er meget, meget, meget stærk og klarer sig under både skygge og sol. Her har vi revhale, som er en yderst stærk bunddækkende staude. Den kan være lidt aggressiv over for svagere stauder, så skal man have solitære store stavle stående i den, så skal det være nogle af de helt stærke. Her har vi jo storkenæbben stående ved siden af løvefod. Og storkenæbben er netop en af de rigtig gode bunddække stavler. Den er forholdsvis lav. Nogle er meget lave, og nogle er så lidt højere. Men den er fremragende som bunddække imellem andre stavleflader. Og med store solitære stavler placeret inde i den. Den kan også bruges til krukker. Det kan de fleste stauder i øvrigt, men storkenæbben er god som bunddække i krukker. Hvis man f.eks. planter tre leatris lampepusser, som på billedet der, midt i en krukke og planter storkenæb udenom, så har man en fantastisk flot krukke til terrassen. Når man har etableret sine flader, især de lavere staudeflader, så kan man som sagt plante solitære stauder ind for at få nogle andre farver og nogle andre blomstringstidspunkter. Her er den smukke engblomme. Leatris, det er en ærenpris, som er en fantastisk flot solitær staude. Sådan en meget strunk og flot og stærk indklipningsstaude til bunddækken. Til at stå i bunddækken, vil jeg mærke. En anden meget populær staude, som kan stå solitært, det er Peon, eller bunderose, som vi kaldte den i gamle dage. Den klarer sig fint i en bund af storkenæb, eller sågar i en bund af løvefod. Ud mod græskanterne er det formålstjenligt med stauder, der lukker af ud over græsset, så man ikke skal gå og vedligeholde en græskant. Der er hostaen helt uovertruffen, og hosta fås jo i mange, mange, mange forskellige størrelser, og med mange forskellige bladfarver og former. Her er der ikke nogen græskant, der skal vedligeholdes. Kunne du bruge videoen her til noget, er du velkommen til at give os et like på Facebook, og selvfølgelig også til at dele videoen. Har du set videoen på YouTube, er du velkommen til at kigge ind til os på planteshop.dk.